Roe versus Wade. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der følger sagen i USA. Og hvad drejer den sig egentlig om? Jamen i 1992, der var der en kvinde, der hed Jane Roe, som ville have en abort. Og der var det forbudt at få abort dengang. Så den ville hun gerne have prøvet. Den blev prøvet i højesteret. Og hun vandt den simpelthen på en løgn. Hun fortalte, at hun var blevet voldtaget, massevoldtaget. Altså mange forskellige havde voldtaget hende. Og hun endte med at vinde sagen, og det gjorde, at man fik en helt ny abortlovgivning. Og det var sådan, så i nogle stater, der kan man faktisk blive aborteret helt op til 30 dage før. Og nogle steder kunne man abortere helt op til fødslen. Man kan jo fortryde og sådan noget. Det kan jo være, at man tror, man vil have et barn i starten, og så vil man ikke alligevel. Så den blev så lavet om. I øvrigt så stillede hun sig op på tv senere, og så forklarede hun, at det hele det var en løgn. Det viste sig, at hun var misbruger. Altså, hun sprøjtede sig selv, misbruger simpelthen. Så det hele det var en løgn, ikke? Og nu har man så prøvet den her sag igen, og den her gang kom der et andet resultat ud af det. Der var jo så de her højesteretsdommere, de sagde, at nej, nu vil de lægge de her bestemmelser ud til de forskellige stater. Så nu bliver det altså sådan, så nu kan de bestemme, ikke? Og så skal vi jo nok kigge lidt på, når man deler USA op, ligesom man gør i Danmark, jamen så er det jo rød imod blå. Så det er så også noget med politik at gøre. Det er der nok slet ikke nogen tvivl om. Og vi vil nok komme til at se en meget, meget lempelig abortlov i alle de demokratiske stater. Og så vil vi se meget mere striks abortlovgivning hos republikanerne. Det er der ingen tvivl om. Og nu er der altså snart midtvejsvalg i USA, så hvem kan bruge det her til noget? Jamen det kan demokraterne, fordi de ligger rigtig skidt i målingerne, fordi Biden er ikke særlig populær. Det er deres politik selvfølgelig heller ikke, fordi den almindelige amerikaner bliver fattigere og fattigere. De har snart ikke råd til at fylde deres biler op eller købe mad, og de kan ikke få det her specielle mad til børn og sådan noget. Så det vil nok være dem, der skal ud og se, om de kan redde noget på det her. Og det må man også sige, det gør de. Altså Biden har jo været ude og stå og blamre op for det her, ikke? Og AOC, den her reelle røde feminist, socialist, har selvfølgelig været ude og råbe, og hun vil jo selvfølgelig have, at de skal få retten, de her dommer, og nogle af dem blev sådan, eller en af dommerne blev faktisk forsøgt myrdet, ikke? Og nu ser vi det samme, som vi så under Black Lives Matter. Nu ser vi de her socialister, vi ser de her feminister, vi ser de her skingrende gale unge kvinder, og for den skal også mænd, råber og skriger og brænder ned og ødelægger og gør alt for at få deres vilje. De samme mennesker en gang til. Flere af dem er blevet interviewet og siger, nej, vi har ret til vores egen krop, nej, der er ikke så meget plat, vi skal selv bestemme, min krop, mit valg. Og flere af dem har været ude og sige, at børn er irriterende, og man skal have lov til at ret til at slå sit eget barn ihjel. Det er en vanvittig udvikling. Og det bakkes op af demokraterne, ligesom vi så under Trump. Og de er nu parat til at ødelægge de her dommers liv, når de ikke får deres vilje, ligesom de gjorde med Trump og general Flynn. Vi ser det samme udspille sig en gang til igen. Og de her feminister, socialister, de samme mennesker, det er nogle af dem, der nu i 2 år har råbt og skreget af os, der ikke vil have maske på, af os, der ikke vil vaccineres. Det er de samme, der nu siger, at de vil have lov at bestemme over deres egen krop. Hvor var de henne, da vi sagde, at vi ville have lov at bestemme, hvad der skulle ind i vores krop? Moral er godt, dobbeltmoral er dobbelt så godt. Hvad er det, vi ser, som kan bindes sammen med det her også? Jamen det er jo globalisterne, der gerne vil have en depopulation. Det passer dem rigtig godt, det her. Og flere af disse globalister, vi snakker om Pfizer, AstraZeneca, vi snakker om Facebook, vi snakker om Twitter, vi snakker om Amazon, vi snakker om Citibank, vi snakker om Elon Musk og alle de her globalister. De tilbyder deres unge kvindelige ansatte $4.000, hvis de tager en abort. Og det er jo de samme, der har sagt, at vi skal ned og være omkring 500 millioner på jorden. Plus
at vi skal være brugbare, ellers så er vi jo bare trash. Flere af alle disse her, som jo sætter dagsordenen, de er jo så også ude i øjeblikket og sige, at det kunne være en rigtig god idé at få sit barn i metaverse. Altså disse mennesker, der mener, at vi skal være human 2.0, de mener, at vi skal få barnet i metaverse, for så belaster vi ikke med CO2. Så nu bruger man så igen det her med opvarmning og med klima, og vi ikke har ret lang tid tilbage. Det bruger man så nu til, at der ikke skal fødes børn mere. Kan I slet ikke se, alt det her, det hænger sammen? Det hele, det hænger sammen. Der er ikke, der er ikke noget, der ikke hænger sammen. Kig på, hvad det er, der er foregået i mange, mange år. Hvis vi nu tager Japan et godt eksempel, der begyndte man jo at få de her langdistance kæresteforhold på nettet. Det vil sige, at man holdt op med at dyrke fysisk sex. Mens testikler, de skrumpede, og de stoppede med at producere sæd. Kvinders livmor blev mindre og mindre, de kunne heller ikke få børn. Nu vil man så til igen at bruge abort også som et præventionsmiddel. Kan I ikke selv se, at det er mærkeligt, det her? En mærkelig verden. Og jeg ved, mange af mine gamle venner, de vil sige, Tommy, hvor er du dog dobbeltmoralsk. Du knaldede alt, hvad der kunne stå og gå af kvinder. Alt, hvad der var langhåret og havde bryster. Ja, det er faktisk rigtigt. Fuldstændig rigtigt. Og især da jeg var ung, var det meget voldsomt, ikke? Fordi jeg, og den dag i dag, jeg elsker det her samvær mellem mand og kvinde. Jeg elsker, når en kvinde er feminin. Jeg elsker duften af hende. Jeg elsker smagen af hende. Jeg elsker den her symbiose, men er helt tæt sammen. Noget, der er naturligt. Noget, der er naturligt. Ja, det elsker jeg. Så siger de, ja, men vi ved jo, at du brugte jo meget lidt kondom og sådan noget. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Jeg voksede op helt tilbage. Jeg havde min ungdom i 70'erne, 80'erne og 90'erne og sådan noget. Og dengang, de fleste piger, de fik p-piller, eller de fik en form for et pesar eller et eller andet. Og ellers så bad de os om at bruge kondom. Selvfølgelig var der smutter der også. Det er jo ikke sådan, så jeg siger, at der ikke kan ske. Vi mennesker kan fejle. Men det er jo noget med, at vi skal tage ansvar for vores egen krop, vores egne handlinger. Og igen vil folk så komme efter mig, så vil jeg sige, at det drejer sig ikke om mig. Jeg er mand. Jeg kan ikke føde et barn. Uanset hvad disse globalister, og i øvrigt også feminister, socialister, fortæller jer, nej, der er 2 køn. Der er mand, der er kvinde. Når vi har symbiosen, så er det smukt. Så det er ikke mig, det kommer an på. Det har noget at gøre med, at disse kvinder, de må tage ansvar for deres eget liv. Vil de leve med forskellige sexpartnere, så må de enten beskytte sig selv, eller bede manden om at beskytte sig selv. Det kan ikke være rigtigt, at man trækker al moral og etik ud af det her. Vi er ikke guder, uanset hvad globalisterne fortæller jer. Vi er ikke guder. Men nu har de jo brugt hele efterkrigstiden til at vinde mennesker til at samle på huse, biler, alt muligt andet døde ting. De har vendt os til egoisme og alt muligt, men mokker Gud. Om I ved det eller ej, så er det spotning af Gud. Prøv at lægge mærke til alt, der var smukt før i tiden, det vi kaldte kristne eller menneskelige værdier. Det, der bandt os sammen, det duer ikke mere. Alt, hvad der er ondt, pædofili og alt muligt andet, det er det nye grå. Flere steder lukker man forbrydere ud. De går ud og slår ihjel igen. Det er det nye grå. Grådighed er det nye grå. Men kan I ikke selv se, at det her, det drejer sig om langt mere end bare denne her sag, ikke? Og igen tilbage til også det her med, at det bliver vanskeligere og vanskeligere at føde børn. Tænk på alt det, de har kastet i hovedet på os. Jeg ved godt, de siger, nej, chemtrails, det er en conspiracy. GMO, nej, det er en conspiracy. Nej, det er det altså ikke. Og flere stater, så de indrømmer det ikke. Og vi ved, GMO, det har eksisteret mange, mange år. Men sprøjter de her tomater og majs og kartofler og alt muligt med det her genmanipulerede skidt, de putter i det, som ikke giver os noget som helst godt. De sprøjter vores marker, de sprøjter vores mad, de tilfører det alle mulige kemikalier.
Vores vandløb, floder bliver forgiftet. Jamen, prøv at høre, det drejer sig om noget meget højere end det her. Så har vi de her vacciner, for at vende tilbage til det her min krop og mit valg. Vi har aldrig set så mange kvinder, der lige pludselig begynder at menstruere fuldstændig ude af kontrol flere gange om måneden. Vi har unge mænd, som får hjerteproblemer, falder om og alt muligt andet. De kan heller ikke få børn efterhånden. Og vi ved, den lille elite vil have, vi skal ned på 500 millioner mennesker. Nogle af dem har på TED-talk snakket om det rigtige tal mellem 300 og 500 millioner. Og så skal vi kunne bruges, ellers så er vi bare trash. Kan I slet ikke se det? Hvor er det menneskeligt blevet af? Og så splitter de os på det her spørgsmål, ligesom de har gjort på rigtig meget andet. Vi kan snart ikke enes om noget mere. Men i det mindste så tænk lidt over etik, moral, og så tag ansvar for jeres eget liv. For det går den forkerte vej, og vi er meget tæt på at tage kampen. Desværre.